Hej. Hej. Hej, hej. Og vi så begge to filmer til Fortress. Ja, det lægger rent faktisk ret meget det der. Det er mig sådan. Det lægger sgu lidt, men altså, jeg har en god computer, så jeg overlever nok. Fuck, man. Jeg tror sgu, der var en sniper derinde, man. Jeg blev bare lige blevet skudt til den ene side, man. Jeg sagde, at sniper skulle på det andet hold, ikke dig. Okay. Skal have noget liv lige nu, mand. Jeg søger grinet streamer. Jeg lægger lidt, så jeg tror også dem, der ser videoen nok kommer også til at lige at se det her med læghed. Det er jo ikke så meget. Lidt lag, men altså, ja. Yeah. Så skal vi bare kigge på, at der er nogle andre, der slås. Der er en, der hedder Penis. Penis. Koala. Så er der ham der. Ja, det er lige meget. Hallo, er det ikke lidt lige meget med, hvad de hedder? Ja, det er ikke noget, jeg tænker på. Yeah, en seng! Man kan være i en seng! Fuck, hvor cool, man! Jeg sidder og sover. Jeg sælger også... Jeg så en blok. Til medic. Ja, okay, jeg tror bare, jeg dør, når jeg hopper på den. Hallo, gå på blå! Og soldier. Nå, det kan Ja, og så gå ned i sådan en slags lille base-ting. Hvis du går hernede, så kan du se sådan nogle trapper, hvor du kan gå ned af. Så går du dernede af, og så kan du gå med en seng, der kommer lige om lidt. Og så er jeg på seng. Ja, jeg er lidt ligeglad. Altså, jeg ser ikke sådan noget, jeg tænker Har du mere på. video du selv? Så jeg er bare videokæmper, sådan noget. Har du mere? Ja, man, motherfuckers. Hvor er det? Gik du derned, eller hvad? Killstreak Nej, jeg er short ikke gået stop derned. og 4 keys. Pis. Fucking klam navn, det gider jeg ikke at sige. Og en Så du godt lige ham, der backstabber mig? 5 bots. Nej, jeg så ikke nogen backstab. Ja, jeg har... Nå, men så du lige ved hans navn hed. Jeg er lidt Miami ligeglad. Knights. Det er bare en Spartan, hvis du ikke hedder det. Næsten, så du vil slet ikke vide, hvis jeg nu hedder noget andet. 3,2. Det går den i hvert fald for. Altså, jeg er næsten ligeglad med, hvad folk hedder. Min dyreste er Aces High. Kommer an på, Brainiac hvilken- Capiz. ja, okay, Den er sådan værd noget 4,7. I am a Hvis det er real... kønsdele, ja, det ved jeg godt, det er... Så er så også offers på den lige nu. Oh yes! Det er Jamen, jeg kan jo overtrædet. ikke rigtig, altså forresten. Altså, det er jo det er ikke særlig god effekt, Oh som min yeah, Aces High heller ikke. the black king, the Den er night. folk ikke så vilde med. Oh, Altså, eller min this. health, de bare... Jeg har Fuck, en, man. jeg har sådan en Robo-hat med Green Energy. Ja, de er ret irriterende inden den her søvn. 2 Robo-hatte, en med disco og en med... Bare fordi de nakker mig en gang, det er måske lidt over på. De er irriterende, fordi de har nakket mig en gang. Robot-effekter inden, så jeg sælger. Jeg tror også lige at tage den her ting på, selvom jeg ikke er særlig god med den på. Den ser ret dårlig ud, så. Ja. Men jeg tror, vi kan være interesseret i den. Har du sådan en kniv sådan at Ja, min. har du sådan en kniv sådan at man Nej, der var over. bliver til hammen med en Nej, backstab? den har jeg ikke. Jeg har ikke særlig mange ting med. Ja, jeg kigger lige din backpack bare lige hurtigt sådan. Jeg undskylder YouTube, hvis I hader at se på en, der trader, så undskylder jeg meget. Og min profil hedder så det der. Og det var mit billede. Er det vel? Men også jeg den robot, jeg har... Jeg søger rent faktisk din scout her. Det er lidt irriterende, du ikke kan... Selvfølgelig er den mere til den. Ja, selvfølgelig. Ja, Nå, jeg trader dig lige, fordi jeg kunne rent faktisk ret godt tænke mig det. Jeg kunne måske... Jeg ved det ikke. Den, og så måske min professionelle kildstyrpistol og shortstop. Professionel. Jeg vil lige prøve at spække, kan du lige komme af det? Altså det kan godt være det er overpænt, men det bliver selvfølgelig med Fuck, der er en, der er noob. Der er en, der bare lige står og kigger på mig. en professionel Lige pistol, som er fæsset. omkring 10 Og han gør ikke en skid andet end at stå stille. i fald på markedet. Hvor er du henne? jeg er midt på banen. Sådan ved midt. Traden så over spillet, hvis det er det.
For satan, mand. Du. Hurtigt spørgsmål, det er fra spil. Ej, jeg følte over Steam. Det er der, hvor det her går bedst. Bedst for øvrigt. Men det er bare noget, du trader mig over Steam, for Nej. kan jeg ikke gøre det over Team Fortress. Fordi det er over Team Fortress, ellers så kan jeg ikke bare Altså den tage her for går lang på tid. cirka 3 bots. Det er det. Og så pluspistolen, så tager det cirka 3,5. Ja, men så trade mig over til en Fortress. Banke på, er der nogen hjemme? Nej, Nej, der er jeg ikke fik hjemme. trader. Det er tryk på. Anyway, the computer crashed. Okay, Og det kunne være fedt, hvis man kunne hoppe på murene bare sådan. accepterer du? Du har ikke spurgt mig. Så kan jeg se, om jeg spørger en anden først. Bare rolig og prøve at finde dig nu så. Jeg har ellers lige prøvet at trade dig. Misbruger det endnu mere. Jeg har sikkert guard mode på. Ja, du misbruger det. Du har guard mode på. Jeg siger, den går på omkring 3 på outpost, ikke? Hov, det var så ikke lige meningen. Gider bruger outpost. Lort. Dato. Ja, hvad? Den går på 3 på outpost, ikke? Ja. Ja, jeg kan ikke finde nogen, der sælger dem på 3 på outpost, desværre. Så Du må sælge den lige så for. Kan du overhovedet finde nogen på outpost? Er der nogen på outpost? Eller er de endnu mindre? Hvad siger du til det? jeg tror slet ikke, jeg kan finde Ja, nogen ja. for resten. Jeg ved sgu ikke helt hov. Nu er jeg inde i Rådsborg. Eller vent, må jeg ikke godt sætte min babyface blaster væk? Hvordan finder man gamle på outpost? Du kan tjekke Så på det- nogle af så dem, skal der er du på på uger den gamle, og- sådan noget, så kan du se dem. Det må Prøv være lige at gå ind fordi, og de har se. Så det godt være normalt. Prøv lige at se så. Goddag. Ikke sådan med... Jeg kan så godt måske sætte en ekstra ting ind. Nej. Ja. Jeg har ellers har jeg kun normale våben. Jeg kunne godt tænke mig... Din nye kiste Hvad siger du? er så bare et par normale våben også. Så den er kun 2. 2 våben måske. 1 til våben, og så er det okay. Okay, ja. Du kan også få... Wow, caps. Klikker du OK eller hvad? Jeg har en... Lad mig lige se. Ja. Jeg har min Australian Ambassador til salg, og så har Right, jeg en right, right now. som er omkring 1,5 Right. Kan jeg lige prøve at se dem der? Altså de andre. Hvis du vil gøre det. Fuck min skov der, Det er Juliana, eller de dyreste, men den ene, så er der den der nej, Halloween-effekt. Prøv lige at gå og komme i spawn. Det kan godt være, den kun er 2. Du gik ja, lige ja. Alle sammen dansk banan er en lorte, at man har misbrugt det til at dræbe mig. Står lige i spawn. Bygger han mig bare. Er du ikke spawnet? Der er en anden, der hedder Jeg prøver på min idé. Jeg er ved siden af dig. Og lærte noget i skole. Nå, den er nice. Jeg ved godt, jeg er pro. Ja, man, altså, jeg er jo helt vildt nice, man. Og prøv lige at se, hvad jeg også har. Mere. Jeg har sådan en tier-ting. Kan du ikke se det? Min hals. Hey, sniper. Må ikke holde bag ved dig. Hey. Og de er næsten i samme farve. De er lidt anderledes. Nå. Følg med mig. Cheers, Doctor. 9. Følg med mig. Følger du med mig? Eller hvad? Ja, ja. Kom nu. Kommer du? Jeg var på der lige i stedet for spawn camp. Her nu. Og snak ham. Nej, ikke nok ham. Jeg har lige fundet ud af, at min skattergun går for sådan 2. Så venter vi simpelthen bare på bussen. Jeg har lige fundet Ja, venter. Hvilken skal der på? Professional killstreak skattergun. Aha, okay. Hvor er han?
Jeg går fra den og Jeg så hoppede herned. Jeg ved ikke, hvorfor han gjorde det. Det er normal stream, skal der jo. Det døde han ikke. Wow. Det skulle jeg mene herinde. Er det bare det med professionelt? Hold mig lige i sikkerhed, men jeg filmer rent faktisk Der er nogen søtter. ikke mere. Okay. Nu tænker jeg bare lige... Prøv lige den sekund. Kan du tænke? Ja, det Men jeg ved fucking ikke, hvad der sker. Kan man have Deadcone og den der... Jamen, skynd dig ind. Højlis hoodie der er på samme tid? Kig. Hold da kæft, hvad er det, der sker? Du skal regne med det Halloween-effekt, og den anden den er også... den går også op i pris. Hoodien den er 1,7, og den anden den er... Eller det er begge to hatte. Ja, nu mister vi. Pas på, Valpen du rører snart den ud. er 2 til 2,5. Jeg tror, du dør nu. Og det er Halloween-effekt, så... Dør jeg? Nej, nu står den stille. Men Halloween-effekt er jo godt, fordi... Du stoppede den lige før. Nu er vi tilbage til start. Nej, jeg tror du er død. Ej, jeg lukker ud. Og så har jeg også de her 4 her. De har Professionelle. Ja. Ej, jeg skal bare lige lade efter lidt, hva'? Hvad? Ej, lige nu, der skal jeg ind på YouTube. Ah, okay. Nå, det var episode 1.